Hej, vi har fået et læserbrev ind fra en pige, der hedder Thea, og hun vil gerne fortælle os sin historie om, hvordan det var og ikke at føle at passe ind. Thea har altid følt, at hun var lidt anderledes. Og i børnehaven fik hendes forældre at vide, at hun var lidt for moden i forhold til sin alder, og at de skulle passe på, at det ikke tog over. I de yngre klasser var hun mere retfærdighedssøgende og viljestærk end de andre børn. For eksempel når de spillede hop-over-bold ude i skolegården, og de store børn kom ud og tog deres bold, var hun den, der gik over og sagde, at hvis de ville spille hop-over-bold, kunne de enten spille med deres egen bold, eller spille sammen med dem, for de skulle i hvert fald ikke tage hun mobbet. Og hun ender med at få skole, fordi at mobningen bliver så voldsom. Hun bliver kaldt tyk, grim, og der bliver smidt æbleskov og træstykker efter hende. På den nye skole ser det i starten ud, som om det vil blive bedre. Men der er en pige i klassen, som ikke vil have, at Thea knytter sig til nogle af de andre klassekammerater. Det ender med en samtale mellem læreren og Theas forældre. Læreren fortæller Theas forældre, at hvis Thea gerne vil passe ind, så er hun nødt til at ændre sig. Og Thea ender med at ændre sig i faktisk 3 år. Og da hun så endelig begynder sin identitetssøgen, ved hun ikke, hvem hun er. Hun ved ikke, hvilken en af Theaerne, der er den rigtige Thea. På en ridelejr møder Thea en pige, som minder meget om hende selv. Og de ender med at blive rigtig gode veninder. De har samme humor, og de minder meget om hinanden. Senere hen viser det sig så, at veninden ikke er særlig god. Hun ryger cigaretter, drikker alkohol og gør generelt bare, hvad der passer hende. Efter påvirkning på sin nye veninde, begynder Thea også at ryge cigaretter og drikke alkohol. Dette falder ikke i god jord på hendes skole, og mobningen forstærkes. Da hendes forældre finder ud af, hvordan veninden påvirkede Thea, forbyder de hende at se veninden. Det tager hårdt på Thea, da det var hendes eneste veninde, og den støtte, som hun havde mest behov for. I 7. klasse får Thea et job i en blomsterbutik, og hun bliver rigtig gode venner med chefen der. Hun ender faktisk efter kort tid med at betro hende alle sine hemmeligheder og historier. Så da en stammekunde kommer og fortæller chefen om, at Thea er med i en pigebande, tæsker folk og tager stoffer, hiver chefen Thea til side. Men fordi at Thea allerede har betroet sig til chefen, vælger chefen at tro på Thea, og Thea får lov til at blive ved med at være ansat der. Efter det knækker Thea sammen, og det går op for hendes forældre, at der er noget helt galt. De ender med at tilbyde Thea at tage imod psykologhjælp, men Thea takker nej tak, da hun mener, at psykologhjælp kun er for dem, der er helt langt ude. De ender så med at finde kurset Teen Power, som hjælper Thea med at komme videre og gøre, at hun får mere selvtillid.